Hej med jer derude. Så er vi klar til endnu en ny video. Der skal jeg lidt af være her på Tobiervej. Pernille Lane, hun går og er højgravid. Det er kun et spørgsmål om tid. Hvornår at hun havde tænkt sig at føde. Og jamen, så har vi alt corona. Det er ikke bare på Tobiervej, det er i hele verden. Og derfor kan det være lidt svært at få diverse ting planlagt i hverdagen. Simple ting som, at jeg skal med Brian ud og lave en video, eller at jeg skal med min datter og svigersøn ned til en fødsel. Det er faktisk rimelig omstændigt. Men det, der handler om lige nu, det er, at jeg er på vej ud i mit sommerhus. Og den skal lige have en lidt at rengøring. Også her er vi blevet påvirket af corona, da alle udlejningerne fra udenlandske turister er aflyst. Desværre. Vi må så prøve at se, om der ikke er en mulighed for at leje den ud til nogle danskere, som trænger til måske at komme hjem fra deres lille lejlighed, ud i et lækkert sommerhus, hvor man kan isolere sig herude, i stedet for med familien. Det er da i hvert fald en mulighed. Og i den forbindelse, så vil jeg tage ud og få den gjort klar, så der i hvert fald er en chance for, at der er nogen, der har lyst til at komme ud og bruge deres isolation, karantæne, bare det, at kan komme væk lidt hjemmefra måske. Tag bilen, kør ud i Jægum, gå nogle dejlige ture og nyde mit sommerhus. Det kunne være en mulighed. Det er fordi, far, når jeg hele tiden siger stop til far nogle gange, når han laver nogle hyggelige ting, så gider han ikke stop. Nå. Og så lader vi en aftale måske, så siger jeg det til dig. Ja, og så skal jeg gøre noget ved ham. Hvad? Ja. Skal jeg vende ham om og give ham smæk i hans mås? Ja. Ja. Altså, Josefine, kan vi gøre det sammen? Ja. Vi giver ham far nogle smæk i numsen. Ikke? Ja. Tror du ikke, han bliver svær at fange? Jo, men vi løber bare så hurtigt, vi kan. Må vi også filme far, når vi han synger? Yes! Pizza med kav! Ja, det gør det! Gør det! Nu filmer jeg din mave, Pernille. Den kan man altså ikke se, den er ikke særlig stor der. Ha, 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 ha. Den er faktisk ikke, når man kigger her. Se, Josefine. Nej, ikke så stor. Er det galt med kamera? Ja, det ved jeg heller ikke. Nej, det ved jeg da heller ikke. Jeg synes endda i det her tøj her. Lille bitte mave. Den er faktisk særlig stor. Nå. Hvad har du gjort ved den? Ja, det ved jeg da ikke. Er du klar til at føde, Trunte? Nej, og det bliver jeg heller ikke. Hvad laver alt det der, Josefine? Hvad? Er det sådan, at det er klar, hvis nu baby eller lillebror, han kommer ud? Er det ikke også? Hvordan? Har vi den, Josefine? Ja, det tror jeg. Nå, så gider vi ikke engang fange. Er du klar, Josefine? Ja. Skal vi lige tage en anden en med? Nej, det synes jeg ikke. Synes du ikke, vi skal tage Rachel med? Wow. Eller den der op? Ja, Rachel. Okay. Fordi Pikachu er udviklet sig, så hedder han Pikachu. Det er rigtigt. Ja. Hold da. Han kan ikke snakke, han kæmper. Ej, jeg fik den slet ikke, Josefine. Vi vandt! Nej, Pernille, de vandt altså faktisk. Yay! så kan vi godt køre videre. Ja, vi skal bare lige fange den der med skyggen på. Må det jo da være to frekvenser i går? Vi skal også fange den med skyggen på. Det er løgn. Jeg troede, når man havde vundet en, så kunne man godt komme videre. Se mor. Mor, kunne se så. Så, det er fint. Sådan der. Se, så bliver vi nødt til at holde ind til siden her, når vi skal. Ej, Morten! Fordi, prøv at se. Vi har kørt 100 meter. Sådan der. Så skal vi jo lige dreje den rundt, så vi får. Se, prøv at se alle de ting, vi får. Så kom vi ud til mit dejlige sommerhus. Det ligger lige op til en legeplads.
Den er lige herovre i baggrunden. Der har jeg... Eller der har vi ikke ret langt over til hoppepuden, der ligger derovre bagved. Men herude i mit sommerhus, der er der også en gynge herhen og en rutsjebane. Og så i øvrigt, så ligger den i en dejlig... Ligger den på en rigtig dejlig lukket grund her. Det er faktisk rigtig dejligt. Hvor hyggeligt. Og så er der en carport. Og en lille garageværksted her. Over ved hoppepuden, der er der også en lille købmand over. Så, og en lille cafeteria. Altså, det er jo selvfølgelig ikke lige de her dage, at man kan bolde sig der, men ude på legepladsen er det jo ok, så langt som vi holder afstanden. Der er et værelse herinde, hvor der er plads til to. Med tv og skabsplads. Og det er der også der. Dejligt. Kommer vi til køkkenalrummet her. Dejlig lyst. Lægger lige pusseklude endnu. Men et lækkert stort køkkenalrum rent faktisk. Der er udsigt ud til haven her. Det er rigtig lækkert med solen netter i. Ja, og så har vi et lille børneværelse her. To senge. Og også tv her. Der har vi endnu et soveværelse inde. Og endnu et soveværelse. Og så har vi the master bathroom, kæmpe stor, med det man kalder en stillestands spa. Og det vil sige, at skulle man nu leje den her sommerhus, så kan man så få den her spa her, den er faktisk kæmpe stor, masser af plads, få den fyldt op, og så bliver der vandet der bliver gjort rent fuldstændig som i en swimmingpool. Her har vi en sauna, der er ikke lige for meget lys lige nu, men der er en sauna, der kan lige gå ind til. Og brusnisse. Dybt. Og så kæmpe stor. Vi prøver at se, om vi kan få tændt lyset ind i sauna. Kunne vi? Dejlig stor sauna. Kan man lige få lov til at sidde og svede lidt herinde? Hej Maja. Og ellers toilettet. Altså, det er et dejligt stort badeværelse, der er her. Så er vi inde i stuen, og der kan I se masser af plads. Dejligt lyst og rummeligt. Og den sidste soveværelse er i alt 4. Det er det her. Det er så det eneste soveværelse, der ikke er tv i. Skulle der være nogen af jer, der har lyst til at lege den her sommerhus her, så skriv til mig. Så finder vi ud af det. Den er i hvert fald klar til at tage imod eventuelle gæster nu. Altså, det er uden tvivl rigtig lækkert at komme herud. Det er det. Og især nu her, hvor solen den varmer. Og i den her coronatid her, det kunne man virkelig godt overveje at tage herud. Og så blive herud. Der er lidt luft, og alligevel så sker der lidt, så man føler sig ikke så indespærret. Skal du sådan have fede trunte? Kigger. Nej, det kan jeg ikke. Glæder du dig? Nej. Lidt? Nej. Til det overstået? Ja, det er noget andet. Men du kunne godt tænke dig at komme herud på ferie? Ja, det kan man altid. Når det er overstået? Hvis man ikke skulle alt muligt, ja. Ikke? Hvis man så ikke skal noget som helst. Ej, prøv lige at se dem derovre. Hvad er det, hun har ved hovedet? Hvad er det dog? Ej, skat. Du ligner et grantræ. Ja, hvorfor har du det? Synes du, det er rart? Skal vi lige vinde et hjem med jer, Josefine? Ja. Kan vi så godt komme hjem på lavkage? Ja. Ja. Jeg skal bare lige prøve at vinde over det, men det tror jeg godt, vi kan. Dem, der boldperson, den har vi, og charmen, der har vi, men der er bare en, som vi ikke har. Det er sådan en Ivy, der har udviklet sig til sådan det var en den første. Sted en. Ja, vi glæder mig til at komme, for at komme hjem. Vi skal hjem med lavkage nu. Yes, tak.
Så er jeg kommet hjem igen. Mm. Og fået små protein. Hvad, Tonje? Proteinbrød. Proteinbrød. Mm. Det er ligesom, altså så bruger vi det til sandwichbrød. Nå, okay. Jeg går. Det er salte. Men, hvad der er meget vigtigt er, jeg bliver inviteret ind til naboen og have lavkage, Tonje. Nå. Mm. Og tror du ikke, at... Ej. Mm. Er det til aftensmad? Nej, det er bare pølsebord. Mm. Der er pølser inde i. Ja, det er der jo gerne i pølsebordet. Ja. Jo. Nej, det er pølsebordet. Jeg skal ind til naboen og have en lavkage nu. Det trænger vi simpelthen til. Efter det her store sommerhusrengøring. Og Pokémon-jagt. Det er rigtigt, Donne. Nå, Josefine, har du lavkage klar? Ja. Okay, så kommer jeg. Vi har glædet os til den lavkage, ikke også, Josefine?